og velkommen til Projekt News. I dag handler det om sociale medier, og vi vil gerne undersøge, hvorfor man har brug for at leve sit liv på de sociale medier. Hvorfor man har behov for at vide, hvad andre laver døgnet rundt. Så vores filmhold har været ude og interviewe både lærere og elever på Marienlyskolen i Frederikssund. Her er klippet. Ja. Okay. Ja, det er jeg sikker på. Jeg har Facebook, og jeg tjekker det på daglig basis, ja. Men jeg vil ikke sige, at jeg er afhængig. Ingen måde. Nej. Både og, vil jeg sige. Er det ikke, jeg tror, jeg bruger det til at få stillet min nysgerrighed om andre folks liv. Det man ikke når at få snakket med folk i løbet af dagen, det kan man lige gå på Facebook om aftenen og læse, hvad der foregår. Jeg bruger det ikke. Facebook siger mig ikke noget. Folk, som jeg snakker med, dem ser jeg uden for arbejde, eller snakker i telefon med, eller den vej. Jeg går meget, men jeg har en telefon, så jeg kan have kontakt med mine børn og mine børnebørn. Men jeg kan sagtens gå 8-10 timer på arbejde uden at have kontakt med Facebook, og jeg bruger det mest til at holde øje med, hvad mine venner egentlig går og laver. Og det er kun Facebook, jeg bruger. Okay. Altså, afhængighed er jo som udgangspunkt altid et problem, men jeg synes, vi skal passe på, hvornår vi gør en afhængighed ud af det. Fordi nogle af dem bruger det jo bare som, at det er en ny ting, i stedet for, da jeg var barn, der spillede vi fodbold hver aften, og i dag der er man på Facebook om aftenen. Jeg synes ikke, det er et problem. Det er et stort problem. Hvornår finder det sig selv? Det er et spørgsmål også, hvilken grad er, hvad man mener, når man er afhængig. Altså sådan, at man, kun leve hvad hedder sådan noget? Man forsømmer andre ting på grund af de sociale medier. Så synes jeg, det er et problem. Men altså, fordi man føler, man har en omgangskreds, og man også selv kommer ud og sådan ting. Altså, det er jo op til den enkelte person. Ja. Nogle har et problem med, at man kan ikke lade være med at benytte sig af det i sin arbejdstid, for eksempel. Ja. I vores alder, som kender rigtig mange, hvor de siger, at de er lige så meget på Facebook, som de er på deres arbejde, for eksempel. Så er det måske et problem. Ja. I nogle tilfælde synes jeg, det er et problem. Der er nogle mennesker på arbejdsmarkedet, som slet ikke kan fungere, hvis de ikke har en telefon eller en computer, hvor de kan gå ind på Facebook, for eksempel. Så synes jeg, det kan være et problem, hvis det er forstyrrende over for andre mennesker, kollegaer og ens arbejde, så er det forstyrrende. Det kan det blive. Jeg synes, de sociale medier har det problem, at den kommunikation, der foregår omkring det, er en kommunikation, hvor man kan sende noget afsted, uden at tage ansvar for det bagefter. Man kan sige noget, man kan skrive noget om en, og så behøver man ikke at stå til ansvar for det. Man kan sende en privat besked, der kan være grebet, og det sårer enormt hårdt for dem, der bliver ramt, og det er gratis at gøre det. Og den kontakt, man har, kan være meget overfladisk, og det synes jeg kan være et problem. Men jeg synes også, det kan være rigtig godt, hvis man bruger det fornuftigt, fordi jeg kan være i kontakt med min familie i Jylland og i USA, hvor jeg er familie, og følge med, hvad de går og laver, og det synes jeg er dejligt. Nysgerrighed. Mangel på spænding i eget liv. Men som sagt, jeg tror, at mængden af afhængige mennesker af sociale medier er væsentligt mindre, end vi gerne vil tro, den er. Når det er ensom, og så er det en nem måde at komme ud over den ensomhed på. Jeg tror, det er en tryghedsfølelse, tror jeg, om at ikke at gå glip af ting. En tryghedsfølelse er, at man føler, at man snakker med mange, og hvis det ikke lige, man synes, der sker noget fantastisk i et liv, så er det et lille plaster på såret, tror jeg, for rigtig mange, at man føler, at man har rigtig mange, man snakker med, eller man følger med i hvad der laver, og man har noget at snakke om, sådan ting, tror jeg, at det er folk bruger rigtig meget af. Jeg tror, det er udviklingen, og jeg tror, der er mange unge mennesker, som føler sig ensomme, altså hvis de ikke har kontakt med deres skolekammerater og venner, og også voksne, for det sags ud. Det tror jeg, at det kan være. Så det er for at være social? Ja, det er det.
Og hvad laver de naboen der? Nu har jeg ikke hørt fra hende eller fra ham i 5 minutter. Hvad laver de? Og Ja. det er det. Ja. Bange for at blive ensom. Ja, det var nogle gode svar, vi fik der. Nu har mig og min kollega lavet en video om, hvordan det er at være afhængig og at være ikke afhængig. Den får I se her.